Venner, jeg har faktisk lige fået endnu et lille klip, I skal se. Let's go! Det er overraskende sjovt at gå den catwalk. Jeg havde rettet med det, min mega akad og sådan noget, men jeg sørger for at holde et gameface på, så jeg synes faktisk, det går overraskende godt. Tjense! Jeg lægger meget vægt i min catwalk, at jeg ligesom skal lave lidt flex, jo. Jeg er sikker på, at pigerne kan lide det. De ser, at de virker begejstrede, og det er jeg sindssygt glad for. Jeg vil super gerne vinde Mr. Paradise. Det har altid været min drøm, siden jeg startede med at se Paradise Hotel hjemme. Det er sindssygt nævnt, at pigerne vinder på pigernes svar. Jeg vil vinde det hele mit hjerte. Det vil være det ultimative at vinde. Altså, det vil være større end noget andet. Årets Mr. Paradise, det er Mathias. Chat, det er det vildeste, det der. Det er sådan helt Mr. Mummer, alt det opstod, på grund af det der. Du er lige Mathias. Jeg har vundet Mr. Paradise. Mr. Mum. Overvej, jeg døber mig selv som fucking Mr. Mum, det her. Det er så genialt. Selvfølgelig var jeg stark, Karsten. Og se Jonas, hvor glad han er på min vegne. Ej, for helvede, mand. Jeg vil altid være den evige toer. Jeg vinder aldrig en skid. Ej, mand. Jeg er så træt af mit lorteliv! Jeg elsker Lenny, han siger, jeg kan ikke slå den mand i noget. Nej, det der faktisk skete, venner, den pokal, som jeg vinder der, jeg måtte ikke tage den med hjem. Det måtte jeg ikke, og jeg havde det sagt, at jeg efterlader alle mine ting i kufferten, for jeg måtte ikke tage den med hjem. Så er Jonas Jannik med i sæsonen efter, og vinder den også, han måtte heller ikke tage pokalen. Men da tyrker så er med tre gange efter, så tager tyrker den med hjem. Og det sjove er, at den pokal, der blev vundet i sæsonen før min, den ødelagde Philip, så de måtte skifte pokal ud i vores sæson til en ny en, så jeg har altid sagt til tyrker, den pokal, der står hjemme i hans hus, det er min, for det var mig, der vandt den først. Men tyrker, han fik den fandme listet med ud, og jeg måtte ikke få produktionen, og jeg prøvede, og jeg prøvede, men jeg måtte ikke. Mathias, han er lidt den fuldendte mand, og især over for Trine, han er virkelig en gentleman. Kan I forstå, hvorfor man bliver glad ved dig for at se det der? Altså, ja, det er det bedste. Nu har jeg jo så ikke alle, jeg har kun fået tilsendt nogle klip med det her, hvor det er mig, der er inde i det. Men jeg ville ønske, at jeg kunne se hele afsnittet med det, fordi fuck, det minder. Følger selvfølgelig også nogle præmier. Fedt, fedt, fedt. Et gavekort på 8.000 kroner. Her ind i kiks. Og to billetter til World Boxing Super 6-finalen. Wow, fuck mig. Tillykke med det, Mathias. Tusind jeg håber, tak. Du får en god oplevelse. Og kære gæster, jeg håber... Og det værste er, at der er virkelig... For eksempel Jonas, han skulle have vundet Jonas Jannik sæson efter. Han skulle have vundet en computer. Han fik den aldrig. Han sagde, han har skrevet, han fik aldrig den gaming-PC. Men jeg fik alt mit for Pille Pille. Jeg fik så ikke den der Super 6, fordi den blev flyttet til Saudi-Arabien. Så nej, jeg kom aldrig ind og se den boksekamp. Men jeg kunne få et par billetter til at se Superliga, så sagde jeg, det gider jeg sgu da ikke. Så det var lidt ærgerligt, men jeg fik da en flot gavekort, og jeg var pisseglad for det, og altså fuck præmien. Vi fejrer Mathias i aften. Det var den bedste på hotellet. Han er Mr. Paradise 2018. Tillykke! Ja! Tillykke! Det var vildt det der. Jeg ødelagde det jakkesæt, fordi jeg svedte så meget den dag, venner. Fordi at jeg var jo helt op at køre. Nej. Venner, det er så vildt at se igen, fordi fuck, det betød alt for mig. Jeg tog til Mexico. Jeg skulle overleve første uge, så skulle jeg bare vinde Mr. Paradise. Og havde jeg ikke vundet Mr. Paradise, så havde der ikke været noget Mr. Mum. Der havde ikke været noget af det, jeg brander mig selv med i dag. Og det er... Det er sgu minder. Jeg bliver sgu glad over at se det her igen. Jeg vil ønske, at jeg kunne se hele vores sæson. Og så tak for alle de søde ordpiger. Det sætter jeg meget i pris på. Vi mødte dem alle sammen. Det var rigtig godt. Det er ikke det GG, det her. Jeg synes bare, det er en mega fed fornemmelse. Nu fik jeg jo den gang med Broer, og jeg tager Mr. Paradise, og jeg synes, at det er super fedt at vinde. Jeg er konkurrencemennesker, og jeg synes, det er så blæd, at jeg slår alle drengene. Ej, hvor er det fucking godt til mig. Overhovedet ikke. Ja, da jeg så mit billede, så tænkte jeg, okay, nu er der håb. Men jeg tænkte virkelig, det her det godt kommer til at gå. Selv min catwalk gik meget godt, der fik jeg lavet lidt det, jeg ville. Det er lidt sjovt at lave. Og derfor, der skulle være lidt af det hele. Men det var et godt spørgsmål, I kom med. Der skal man lige sådan lidt. Okay.
tænke over det. Jeg kunne ikke finde nogen sko, da vi skulle afsted, så jeg står med de der grimme Puma-sko, for jeg kunne ikke finde nogen i min størrelse. Hvad er ham i det røde jakkesæt? Røde jakkesæt? Og det er Frederik. Han var ikke med derinde særlig lang tid, desværre. Han var også kæreste med Fie Laversen, så det gjorde lidt, at han rigtig... Han blev faktisk lidt ekskluderet for os andre, fordi han opvalgte, og det er nok, jeg er ked af senere. Jeg kan skide godt lide Frederik og har snakket med ham efterfølgende, uden noget pis, men vi kunne jo ikke lide Fie Laversen, for hun begyndte at sige nogle grimme ting om Jonas, der ikke var rigtig, og begyndte at starte rygter om ham. Altså, det var så langt ud med Fie. Og Fie var jo så bedre, for hun fik 16 timer på hotellet, så var hun ude igen. Og det tager 32 timer rejsen ned, og før du er på din destination, inden du tjekker ind. Det er lidt hårdt. Selvom jeg har sæsoner med en af de federe, var det værste sæson. Jeg synes sgu pigerne. Nej, jeg vil lige sige, at Nadia og Nina, de var sgu rimelig godt med. Nadia var med i alle mine beslutninger. Mig og Nadia var faktisk et rimelig godt team. Det var nok også derfor, vi er så gode venner, da vi kommer hjem. Det er rigeligt. Nu er manden heroppe, og han tror ikke for meget på sig selv. Nu kan jeg ikke mere. Jeg skal også vinde noget snart. Men I skal huske, venner, det er derfor mig og Lenny altid har haft konkurrence. Lenny kunne ikke slå mig i noget. Han var nødt til at stikke mig i ryggen for at slå mig. Og det er det, der er det grineren ved det, og vi hyggede os over det. For at se vores blikke til hinanden. Og det er derfor mig og Lenny altid har haft den jargon. Vi har det pissefedt sammen og har altid joket meget om ting. Og nu kalder jeg mig selv for Mr. Mom. Og sådan blev det født! The Mr. Paradise-finalen er fantastisk. Vi er alle sammen, vi er super fede. Og se, hvor god han er. Vi skal ud og feste, vi skal have det sjovt, vi skal drikke, vi skal bare hygge os. Og det fantastiske at fejre Mathias. Han er fandme fortjent. Det var, men det der, det vil jeg huske resten af mit liv. Jeg ved ikke lige, hvorfor lyden ikke virker mere, men det var fantastisk. Og jeg vil aldrig nogensinde glemme det her. Det har været vanvittigt. Sæt dig på mit ansigt, sæt dig nu. For jeg bliver ved til, jeg falder. Og man også shotter, du kan...